Og jeg trænger altså til at få renset mine tænder. Hej, mit navn er Dr. Tandkæden. Nu kan I få Oral-B tandpasta. Den renser tænderne 99% sikkert, rene og hvide. Køb den nu i dit supermarked. Det Oral-B skal jeg godt nok have. Nu er jeg endelig i størcenteret. Der er hende dame på reklamen. Er det sandt, det du fortalte i tv? Ja, med den her Oral-B tandpasta, der renser man tænderne helt hvide, og det er 100% sikkert, og det er meget troværdigt. Og det kan købe lige her hos mig. Hvad koster den? 25 kroner. Okay, så den køber jeg. Mange tak. Og du kan få 2 gratis tandpaster med i købet. Tusind tak. Det var så lidt. Før. Efter. Oral-B, bedst i test, number 1.